Du lytter til Den Perfekte Shitstorm. Podcasten, hvor vi dykker ned i aktuelle sager, der er havnet i orkanens øje. Velkommen til det 30. afsnit af Den Perfekte Shitstorm. Mit navn er Julie Fristed, og med mig i studiet har jeg som sædvanligt William Attack, som er ekspert i kommunikation og branding. Velkommen til, William. Mange tak, Julie. Foråret er jo så småt begyndt, og det betyder, at sæsonen for sommerhusophold er ved at blive skudt i gang. Men for sommerhusudlejningsfirmaet Dancenter er sæsonen ikke blevet skudt i gang som ønsket. Tværtimod, de sidste uger er antallet af negative anmeldelser strømmet ind på Trustpilot, og medierne er også begyndt at skrive flere negative artikler om kunders oplevelser med Dancenter. Med udgangspunkt i sagen om Dancenter skal vi i det her afsnit af Den Perfekte Shitstorm blandt andet tale om Trustpilots magt og hvilken betydning det har for virksomhederne, når kritik og dårlige oplevelser ikke kun bliver delt på anmeldelsesplatformen, men også bliver dækket i medierne. Kritikken mod Dancenter går særligt på deres forretningsstrategi, som har skabt en strøm af annullerede bookinger og rasende kunder hos Dancenter. De har nemlig kørt en kampagne, der hedder Smart Booking, hvor de åbnede op for udlejning af sommerhuse i de uger, hvor ejerne selv havde booket ophold til sig selv, for så at give ejerne mulighed for at sælge dem videre til gæsterne. Pointen med den her kampagne var, at Dancenter ville ringe husejerne op og fortælle, at de havde solgt opholdet til en kunde og spørge dem, om de ville frigive ugen til lejerne, eller om de selv vil beholde den. Hvis ejerne så selv vil bruge deres sommerhus, så vil Dancenter ringe til kunden og fortælle dem, at de ikke kunne få det hus, de havde booket i den pågældende uge, men at de havde et alternativ til dem. Den her kampagne er ikke gået efter hensigten, og rigtig mange kunder har nu modtaget sene annulleringer på mail af deres sommerhusophold, blandt andet her i påsken, som er lige om hjørnet. Det har fået rigtig mange til tasterne på Dancenters Trustpilot. Ifølge TV2 er der alene i marts måned kommet 147 anmeldelser, hvor 104 af dem er etstjernede anmeldelser, altså har fået den allerdårligste rating på Trustpilot. Udover sene annulleringer via mail, kan vi også se, at flere beretter om, at det er svært at komme i kontakt med kundeservice, som angiveligt også for nyligt er blevet flyttet ud af landet, og det har givet nogle opstartsvanskeligheder. TV2 har også skrevet en artikel om et ægtepar, som har købt et sommerhus og har overtaget en kontrakt fra Dancenter med bookinger af sommerhuset, hvor ægteparret så fortæller, at de ikke har modtaget betalinger for udlejningen, som de ellers var berettiget til. Og Ekstrabladet skriver også en artikel om, at samarbejdspartnere er begyndt at kappe båndet til Dancenter, fordi de ikke har betalt deres regninger. Med andre ord, kritikken mod Dancenter havler lige nu ned, og det kommer fra flere sider af. William, når du hører det her, hvad tænker du så umiddelbart? Så jeg tænker, at det er noget af en udfordring, Dancenter jo står overfor, når man ser på omfanget af de negative anmeldelser, og at flere landsdækkende medier og lokale medier og sociale medier osv. omtaler Dancenter negativt, tegner der sig jo et ret tydeligt billede i offentligheden af, at Dancenter er en virksomhed i krise. Deres Smart Booking-kampagne viser sig jo ikke at være så smart alligevel, og det er jo egentlig ret almindeligt, at en virksomhed med visse kampagner træffer forkerte beslutninger eller aktiverer nogle kampagner, som ikke er succesfulde. Problemet opstår først reelt og udvikler sig til at være en offentlig krise og kritik, når først virksomheden ikke kan finde ud af at håndtere de fejl, de har begået, eller kampagner, de har aktiveret, og de ikke gør det på en ordentlig måde over for offentligheden. Hvis kunderne ikke kan mærke, at Dancenter tager ansvar, ender man jo som virksomhed netop med negative omtaler og anmeldelser i medierne og på anmeldelsesplatformene. Det behøver jo egentlig ikke at være så svært at definere en kommunikationsstrategi og efterfølgende eksekvere den på en ordentlig måde, så kunderne jo ikke føler, at de skal være utrygge, og af den grund føle, at de skal gå til tasterne, fordi de skal ud med deres frustrationer. Der er jo et massivt antal negative anmeldelser, vi ser på Trustpilot, og de er kommet på rekordtid.
Hvilken betydning har det for en virksomhed som Dancenter, at det ikke bare er en enkelt eller 2 dårlige oplevelser, der bliver delt på Trustpilot, men at det simpelthen er en strøm af dårlige anmeldelser og dårlige oplevelser, man kan læse om på Trustpilot? Altså det undrer mig, at Dancenter har ladet det komme så vidt, fordi når der er så mange negative anmeldelser, er det jo ret tydeligt, at der er rigtig mange kunder, der har haft den her negative oplevelse med Dancenter. Altså vi taler om et mønster af utilfredshed blandt mange kunder. Og den slags kan og vil have alvorlige konsekvenser for Dancenters omdømme. Vi taler om tæt på, med det seneste tal, jeg har set flere 100 negative anmeldelser på få dage. Der er ingen tvivl om, at potentielle kunder på sigt, vil tænke sig en ekstra gang, før de vælger Dancenter. Så der ligger jo et kæmpestort arbejde foran Dancenter, der skal arbejde i døgndrift gang 2 for at genoprette den tillid, de har mistet hos forbrugerne. Man må ikke glemme, at anmeldelsesplatformene er forbrugernes følelse af sikkerhed. Vildt fremmede mennesker på en anmeldelsesplatform, som alle eller mange forbrugere besøger, den her vildt fremmede person oplever vi som en rigtig, rigtig god ven i gåseøjne. Fordi de deler deres personlige oplevelser, og brugerne stoler på anmeldelsesplatformene, som for eksempel Trustpilot og Google osv. Af og til hører jeg, når jeg underviser i kundeanmeldelser, hvordan man håndterer dem, hvordan man opbygger dem osv., at nogle ser kritisk på Trustpilot som forbruger. Altså ikke som virksomhed. Der er rigtig mange virksomheder, der er kritiske over for Trustpilot, men de fleste forbrugere elsker Trustpilot. Men jeg hører oftere og oftere, at rigtig mange ser kritisk på Trustpilot og sluger ikke alt råt. Fordi de mener, at man skal være kritisk over for den kritik, eller kritisk over for de anmeldelser, der er på Trustpilot. Og tit tænker jeg bare, ja, godt med dig, kammerat, fordi fortæl mig, om du ville booke et sommerhus til familien i sommerferien eller i en given ferie, hvor du ser på Trustpilot, at der er 200 negative anmeldelser. Eller en anden udbyder, der måske kun har 20 negative anmeldelser. Så er der ingen tvivl om, at du nok er tryghed for, at familien får en god ferie, en god rejse og en god oplevelse i det her sommerhus. Højst sandsynligt ikke vil vælge den virksomhed med 200 negative anmeldelser. Så derfor, Dancenter burde i det hele taget slet ikke have ladet det her gå så vidt, og de burde have håndteret udfordringerne anderledes, end de har gjort, hurtigere, end de har gjort, og meget smartere, end de har gjort hidtil, så det ikke var endt, som det er nu. Det kommer vi tilbage til, men det er jo ikke kun på Trustpilot, at vi ser negativ omtale af Dancenter. Som jeg sagde indledningsvis, så er der også flere medier, som har skrevet kritiske artikler om Dancenter den seneste tid. Hvilken betydning har det for omdømmet af Dancenter, at det ikke kun er negative anmeldelser på Trustpilot, vi ser, men at det også er en sag, som er havnet i pressen og har fået pressens interesse? Altså når der taler om negative anmeldelser på en anmeldelsesplatform som Trustpilot, er virksomhedens vurdering uden tvivl, at det er alvorligt. En anmeldelsesplatform bliver brugt af forbrugerne, og virksomheden tager det alvorligt. De ved, at det kan skade deres omdømme, deres digitale omdømme på sigt også. Men jeg tror også, mange virksomheder ser på Trustpilot alene som noget, der kan håndteres. Jeg læste for eksempel også, at der var kritik af Dancenter på Facebook, også for nylig. Så jeg tror, potentielt mange virksomheders holdning kan være, det håndterer vi, det tager vi os af. Vi overdøver for eksempel Trustpilot med nye positive kundeoplevelser. Facebook det forsvinder osv. Det er nok umiddelbart den holdning, der godt kan være. Men når den negative omtale flytter sig fra forbrugernes kanaler, altså anmeldelsesplatformene, hvor det er forbrugerne, der genererer indholdet, sociale medier, hvor det er også er forbrugergenereret indhold, eller brugergenereret indhold, til at det bliver til en dækning i pressen, tilføjer det en form for ekstra legitimitet oven på kritikken og oven på de bekymringer, der er. Det bekræfter forbrugernes bekymringer, at nationale eller lokale anerkendte medier dækker en historie. Så det er jo ikke bare
nogle eller flere utilfredse kunder, der lige pludselig er gået til tasterne. Det bliver en meget større og en meget mere samfundsrelevant historie, der skaber debat i den brede befolkning, når det er, at de anerkendte medier, nyhedsmedier, dækker historien. I artiklen fra TV2.dk udtrykker Kim Julin, der er formand for foreningen Fritidshusejerne, at hvis det her begynder at skabe en usikkerhed om, hvorvidt det danske marked er trygt at leje sommerhuse i, så kan det få store konsekvenser. Og ja, jeg er helt enig. Kritikken af Dancenter er ved at blive så omfattende, og man har tidligere hørt om udfordringer af branchen. Det er ikke første gang, man hører det. Så det kan potentielt godt gå ud over andre i branchen, som måske i dag ikke oplever kritik, men kan opleve en nedgang i antal bookinger, fordi der begynder at blive skabt utryghed omkring markedet. Og det sker, hvis folk får en fornemmelse af, at det er branchen, der er noget galt med, og ikke bare alene Dancenter. Så det er en farlig udvikling for branchen. Dancenter har efter kritikken stoppet den her smart booking-kampagne. I den artikel, du lige refererer til, William, der udtaler Peter Mortensen, som er Business Developing Partner hos Dancenter. Vi har måttet konkludere, at vi ikke har kapaciteten til at styre det her smarte program. Vi gjorde det for kundernes skyld, men vi endte med at skabe en kæmpe klods om benet på os selv. Og på Trustpilot, der går Dancenter også ind og svarer på rigtig mange af de her negative anmeldelser, som vi ser her. Hvad tænker du sådan umiddelbart om deres håndtering af kritikken? Det er en god start, synes jeg, at de erkender fejlen. Men som nævnt, så mener jeg, at de kunne have været både hurtigere og smartere i deres håndtering. Det er svært at håndtere en krise, hvis man kommer for sent. Så ligegyldigt, hvor gode argumenter, hvor smarte argumenter man har, så ligger man ned, og det er svært at rejse op igen. Og så er det også en god idé, at de møder kunderne på Trustpilot, nu når de negative anmeldelser vælter ind. Men jeg tror ikke, at det hjælper på irritationen, at besvarelserne på Trustpilot langt fra virker personlige, og slet ikke virker som om, at de er håndteret af en dansk kundeservice-medarbejder. Sproget virker enormt AI-genereret. Der står i en besvarelse, og det er på dansk det her, det står: Vi forstår din skuffelse og vil gerne undskylde for denne utilsigtede ulejlighed, du har fået. Vi anmoder dig om at dele dit kontonummer via en e-mail, så vi kan i gang sætte tilbagebetalingen. Det virker ikke særlig dansk, eller dansk genereret, eller menneskegenereret det her. Så enten er der tale om en meget formel oversættelse af noget, en, lad os sige, engelsksproget person har skrevet og oversat til dansk, eller også så er det simpelthen bare en AI-genereret, meget formel besvarelse. Det er måske bare mig og min krøllede kommunikationshjerne, der bliver provokeret af sådan et svar, men jeg vil tro, at nogle vil føle sig provokeret af en ikke-dansk og måske en AI-genereret besvarelse, der kommer her. Jeg synes dog, at det lyder lovende, at de beder om et kontonummer, så de kan overføre kundernes penge. Og så må vi jo så se, om kunderne får deres penge og til aftalt tid, og om det potentielt også kan skabe overskrifter. Jeg har jo tidligere talt om, for mange år siden, nævnte jeg i kontantprogrammet på DR, i forbindelse med Lars Larsens opkøb af Ilva og idémøbler, der nævner jeg første gang, at man ikke må skuffe ovenpå en skuffelse. Det vil sige, hvis man er skuffet her, og der måske er nogle kunder, der føler, nå okay, jamen godt, nu vil vi betale mine penge, nu er der ro på, vi er kede af det, vi er sure, vi er irriterede, men vi lægger lidt låg på det her. Så den irritation ligger stadig ulmer og klar til at brøle ud, hvis der nu sker noget igen. Og hvis nu de ikke holder, hvad de lover her, de beder om et kontonummer, de lover at tilbagebetale. Og hvis der går for lang tid med det, så bliver den skuffelse med manglende betaling eller for sent betaling lige pludselig en meget større reaktion, end hvis det var første gang, man har skuffet nogen. Så en skuffelse oven på en skuffelse skaber en meget større shitstorm. Så det skal det være meget forsigtigt med. Hvis Dancenter de nu kom til os hos Attack Nordic, hvordan vil du så rådgive dem til at håndtere den her shitstorm herfra, hvor de står nu? Så hvis de var kommet tidligt i processen, havde jeg rådgivet dem helt anderledes. Rent kommunikativt ville de skulle tage et meget større ansvar og ejerskab og handle derpå. Jeg er sikker på, at de har forsøgt
på en eller anden måde, men flere 100 negative anmeldelser på få dage viser bare, at det slet ikke er gjort rigtigt. Hvis du spørger deres egen ledelse, eller de ledere, der har været ansvarlige for at håndtere den her krise, eller kommunikationsfolk, så har de nok, tror jeg, haft fornemmelsen af og forståelsen af, at det er det rigtige, de gør, men det har det ikke været. Enhver organisation i en lignende situation skal handle proaktivt. De skal kunne forudsige med eller uden hjælp fra eksterne specialister. Det kommer de tilbage til. Altså, de skal kunne forudsige, hvordan deres specifikke shitstorm vil udvikle sig. Som jeg læser det, har de bare sendt mails ud med afbestillinger 14 dage før påskeferien. Det læste jeg i en artikel. Hvilken familie, fortæl mig lige det, der har glædet sig til at holde fri og have et sommerhusbesøg og skulle være sammen med deres nærmeste, vil ikke blive rasende over, at man 14 dage før får et afbud. Hvad er sandsynligheden for, at man finder noget tilsvarende, så man kommer tilbage til den gode, glade følelse af, at man er på vej til en afslappet tid med familien? Det tror jeg simpelthen ikke, at der er nogen familier, der bare vil tænke, nå ja, herregud, vi finder sgu da bare noget andet. Det tror jeg simpelthen ikke på. Hvorfor har man for eksempel ikke reageret hurtigere end de 14 dage? Vi snakker jo ikke om én fejl, der er begået, eller én booking, der er blevet, hvor husejeren har valgt ikke at opgive den periode. Der er jo tale om flere hundrede. Hvorfor har man ikke reageret før de 14 dage, eller hurtigere end de 14 dage, når bookingerne er flere måneder gamle, som der siges i artiklerne? Hvorfor har man ikke fundet på alternative løsninger? Hvor mange gange har man forsøgt at tilfredsstille de involverede kunder? Har man været i dialog med dem? Har man ringet til dem adskillige gange? Har man ikke blot bare nøjes med at sende en mail? Det kræver en strategisk tilgang, og det kræver en meget dedikeret indsats, som uden tvivl ville koste Dancenter rigtig mange ressourcer, men fordi de ikke har gjort det rigtigt, så kommer det til at koste dem meget mere, både af tab, altså finansielt tab, men også i ressourcer nu, end det havde gjort, hvis det havde håndteret det rigtigt fra start. Og kan den her shitstorm koste Dancenter livet? Det tror jeg faktisk godt, det kunne. Ikke nødvendigvis nu, men på sigt, fordi kunderne ikke længere har tillid til at handle hos og booke hos Dancenter. Så man må formode, og det må vi jo kigge på, at hen over de næste par år, så vil man muligvis kunne se en faldende bundlinje hos Dancenter, fordi kunderne simpelthen ikke har tillid til at booke hos dem igen. Tilbage til det, jeg lige sagde med, at om en virksomhed, en organisation, skal handle proaktivt og kunne forudsige, hvordan deres specifikke shitstorm vil kunne udvikle sig. Når jeg siger med eller uden hjælp fra eksterne specialister, så henviser jeg til, at det er sjældent, jeg støder på en organisation, næsten ligegyldigt, hvor store de organisationer er, medmindre vi snakker kæmpe, altså C20-virksomheder osv., så er det sjældent, at der er specialister, der har siddet i døgnets 24 timer nærmest, som vi gør i det her bureau, og håndterer shitstorm, så man kender til alle aspekter af dem, hvordan shitstorm udvikler sig. Uanset hvem man har af kommunikationsprofessionelle i virksomheden, så er det altså næsten umuligt at kunne finde folk, der har erfaring nok til at kunne håndtere den her krise og tage virksomheden igennem den her krise til den anden side. Så i fleste tilfælde er det altså at få hjælp fra kommunikationseksperter, der er vant til at håndtere kriser som de her. Og til dit spørgsmål, Julie, i forhold til, hvad vil jeg rådgive dem til herfra, hvad de skal gøre nu, så er jeg kan se, at de har en økonomi, der kan tillade, at de sætter alle de nødvendige ressourcer, der skal til, for at håndtere sagen herfra videre. Det er umuligt for mig at sige, om de kan finde løsninger, der tilfredsstiller kunderne. Men de skal ud og kommunikere ud, at de tager ejerskab af den her shitstorm, og hvordan gør man det? Det gør man ved at fortælle, at man har lært af sin fejl, man har forstået, hvordan det er, man kompenserer, og hvordan man forhindrer den her slags i at ske fremadrettet. Samtidig skal de have taget fat i alle de her kunder, der er ekstremt skuffede over Dancenters aflysninger. Dem må de altså på en eller anden måde sørge for at gøre glade. Det kan ikke lade sig gøre alle glade i den her situation, men der vil være handlinger,
lad os nu sige, at man sagde, I får lige 1 kilo guldbar eller andet, altså, så vil alle sikkert blive glade. Men det er ikke det, jeg snakker om. Der er muligheder for at gøre folk glade. Er det, at man tilbyder dem dobbelt op på det, de måske har booket indtil videre, og ikke har fået? Men er det en uge, de har booket? Prøv, I får den bedste tid, I får 2 uger, plus I får en gave til ungerne, og et eller andet. Altså, fyld på, så, og kommunikere bredt ud omkring, hvorfor den her fejl er opstået. Skab noget menneskelighed i, at den her fejl var en menneskelig misforståelse, hvis det overhovedet kan lade sig gøre, det skal jeg kunne sige, men man er nødt til at tage det her ansvar og kommunikere bredere og mere præcist. Mange virksomheder har jo respekt for Trustpilot i sig selv, fordi platformen har virkelig stor betydning for virksomhedens omdømme og kunders lyst til at handle hos en virksomhed. Hvis du skulle give et godt råd til virksomheder om, hvordan de skal gå til håndteringen af kundeanmeldelser, så det ikke har potentiale til at eskalere på den måde, som det er sket for Dancenter, hvad vil det så være for nogle råd, du vil give? Altså, Trustpilot spiller en meget stor rolle i det digitale forbrugerlandskab, og det er jo fantastisk for forbrugerne, men det er også meget uheldigt for rigtig mange virksomheder. For Trustpilot er ikke en fair platform, og rigtig mange forbrugere er også meget urimelige, når de anmelder en virksomhed. Det er vi jo vidner til hver dag her i Attack Nordic. Trustpilot er en meget ubalanceret platform af flere grunde. Herunder at forbrugerne i generel forstand, og er selvfølgelig ikke kun i forhold til Trustpilot, men anmeldelsesplatforme, at forbrugerne i meget højere grad går til tasterne, når de har haft en dårlig oplevelse, end hvad de føler behov for at gå til tasterne, når de har en god oplevelse. Så for at skabe balance, skal virksomhederne på knæ, de skal sende mails ud, invitationer ud, tikke og bede kunderne om at give dem gode anmeldelser. Please, vil du ikke anmelde os, og rykker op på det ene eller andet. Og selv med de tiltag, der er, det vil sige, altså, hvis vi nu ser meget nøgternt på det her, ikke? Der er ikke nogen virksomheder, der efterspørger negative anmeldelser. De kommer helt naturligt. Og der er rigtig mange virksomheder, der bruger aktivt invitationsmoduler og mails og fysisk i butikker og så videre, anmoder folk om at huske at gå ind og anmelde dem. Og trods det er der fortsat ekstremt meget ubalance, selvom der er en masse tiltag. Nu kommer der lidt reklame for min bog, Glad kunde, super kunde hedder min bog, og det er første gang i de 30 afsnit, vi har lavet, at det er første gang, jeg nævner min bog, tror jeg. Men da jeg skrev bogen, analyserede vi over flere måneder hver dag, hvordan anmeldelser, der kommer organisk ind på Trustpilot. Når jeg siger organisk, så det er uden, at man har inviteret dem ind til anmeldingen. Altså naturligt, de anmeldelser, der finder naturligt vej ind til Trustpilot. Og som er folk, der er helt upåvirket, går til tasterne. Her viste det sig, at størstedelen giver negative anmeldelser. Og hvis jeg ikke husker forkert, så var det 70% af de anmeldelser, der kommer på Trustpilot, organisk af negative anmeldelser. Og det er jo lidt vanvittigt at tænke på, at 7 ud af 10 danskere skulle rende rundt i Danmark, hvis nu man tog det tal og gangede det ud til, om det var et gennemsnit af, hvordan danskernes generelle oplevelser er af danske virksomheder. Så skulle 70% af danskerne være utilfredse med dansk erhvervsliv. Det tror jeg simpelthen ikke på. Konklusionen er, at anmeldelsesplatformene er ubalancerede platforme. Og en dag tog jeg i forbindelse med at skrive bogen Elgigantens seneste 20 anmeldelser på en helt tilfældig dato, hvor 17 ud af 20 anmeldelser, altså 17 ud af 20 seneste anmeldelser, var negative kunder. 17 ud af 20, det er altså vanvittigt højt tal. Så hvis vi to nu, eller alle dem, der lytter med her, stille sig ud foran Elgiganten og spurgte de næste 20 personer, der træder ud af butikken, tror du så på, at 17 ud af 20 er enormt utilfredse? Altså, vi snakker om 1-stjerne, 2-stjerne anmeldelser, så er man altså virkelig sur. Nej, vel? Nej, det tror jeg trods alt ikke. Og så spørgsmålet så, er det rimeligt, at en anmeldelsesplatform lægger platform til og er en ikke afspejler den virkelige virksomheds
digitale omdømme. Nej, det er ikke rimeligt. Det er faktisk meget urimeligt, og det er det, jeg hører fra rigtig mange virksomheder, der synes, at det er urimeligt at være på Trustpilot. Rigtig mange spørger, om de ikke kan blive slettet på Trustpilot, men det kan man ikke. Det kan ikke lade sig gøre, fordi det er virksomhedernes oplysninger, offentligt tilgængelige oplysninger, og dem kan Trustpilot godt tage og oprette dem, eller brugerne kan oprette dem. Mit råd til virksomhederne ville blandt andet være: skab troværdighed af andre veje end på anmeldelsesplatformene, som for eksempel Trustpilot og Google. Forsøg at skabe kommunikation eller skabe en kanal til dine kunder og skabe troværdighed af andre veje. Mange besøgende til for eksempel Trustpilot kommer jo via Google. Sørg for med din digitale identitet og med din søgemaskineoptimering på dit brand, at Trustpilot ikke ranker højt, når man googler dit firmanavn. Fordi det er den vej igennem, at rigtig mange ender på Trustpilot. Man googler firmanavnet, så ser man Trustpilot, for det ranker højt, og Trustpilot er et meget stærkt domæne, så det ligger naturligt højt. Du skal arbejde det ned. På den måde vil du undgå, at folk ser Trustpilot og tænker, nå ja, jeg kunne da også lige tjekke om hvad de nu har på Trustpilot. Så man forhindrer trafikken til din profil på Trustpilot. Det kunne være en mulighed for at undgå, fordi man har svært ved at kontrollere ens identitet på Trustpilot. Og det sidste er jo, at man kan ikke undgå, at potentielle kunder bruger Trustpilot. Selv B2B-kunder, altså virksomheder, der kun sælger til andre virksomheder, som ikke arbejder med forbrugere, bruger Trustpilot. Så hvor meget end man er imod anmeldelsesplatformene, så er man nødt til at arbejde med anmeldelsesplatformene. Du er nødt til at gøre noget ved din Trustpilot-profil, for du kan ikke undgå, at der er nogle brugere, der vil bruge Trustpilot. Så du er nødt til aktivt at sikre, at din Trustpilot ser god ud, fordi forbrugerne stoler på Trustpilot. Og til sidst, så er der jo nogle virksomheder, der er helt vilde med Trustpilot, og rigtig, rigtig gode til at bruge platformen. Og det har Dancenter måske også været. Man ved bare aldrig, hvornår det kan gå galt. Så man skal have et beredskab klar. Man kan betale enten penge til en løsning på Trustpilot, eller bruge rigtig mange ressourcer på at gøre sin Trustpilot stærk osv. Men en enkelt fejl, nu ved jeg ikke, om Dancenter har begået flere fejl end den her enkelte fejl, men en enkelt fejl som den her, gør jo, at ens rating skraber bunden på ingen tid. Så selvom man er vild med Trustpilot, så skal man have det her beredskab klar til at sige, hvordan sikrer vi os, at vi håndterer Trustpilot rigtigt, hvordan vi undgår de her shitstorms, hvordan vi sikrer, at nye anmeldelser kommer, og hvordan vi besvarer, hvordan vi vinder en negativ kunde til at være positiv, osv. osv. Også enormt vigtigt for dem, der bruger Trustpilot aktivt. Her afslutningsvis, hvad kan andre så lære af den her shitstorm, som Dancenter er havnet i, blandt andet på Trustpilot? Det er jo rigtig svært at sige, synes jeg, hvad der er foregået hos Dancenter, eller hvad de har drøftet i kommunikationsafdelingen og i ledelsen. Men jeg synes nu, at jeg kunne konkludere, at de ikke har været hurtige nok. De har ikke været proaktive nok. Og det virker ikke til, at der har været en effektiv damage control-strategi. Så første læring, tænker jeg, er, at man skal have en professionel ledelse og mellemledelse, der skal kunne træffe de hurtige beslutninger om at trække kampagnerne på den her smart-kampagne, de havde, der kan, selvom den måske var tænkt til at skulle skabe et mersalg til nogle kunder, så har den jo ødelagt relationer til kunderne og har smadret virksomhedens omdømme. Så der skal man være hurtigere til at reagere og kill your darlings. For dem, der ikke kender Dancenter, så er det altså en organisation, som jeg lige har slået op, med en omsætning på over 0,5 milliard kroner, og et overskud før skat i 2023 på 70 millioner kroner. Så det er altså ikke en lille kældervirksomhed, det er faktisk en ret stor organisation. Så et kriseberedskab i en organisation af den her størrelse bør være på toppen af ønskelisten til jul, eller lige om lidt. Det er en need-to-have-strategi. Det er ikke noget, du bare kan tage, som det kommer. Den skulle have været der. Så budet, eller det gode råd herfra, er til ligegyldigt faktisk, hvilken størrelse virksomhed man har, at man skal have et kriseberedskab. Og jo større man er, des mere behov er der for at have et kriseberedskab. Og når vi taler om kommunikation, synes jeg, at det er faktisk ret pinligt at læse noget, der ligner AI-tekster, eller sådan robotgenererede tekster,
når de svarer kunderne på Trustpilot. Her kunne man godt have dedikeret de nødvendige ressourcer til at håndtere de sure kunder, der på Trustpilot har mobiliseret sig, og har jo i princippet kun ét mål for øje, det er, at Dancenter, de skal bare straffes. Det er sådan følelsen er. Et ekstra lille råd, jeg lige kan komme med her, det er jo, at når jeg underviser i, hvordan man håndterer kundeanmeldelser, altså negative kundeanmeldelser, det at man siger, kære kunde, send os en mail, så skal vi nok sørge for det. Nej, du skal ikke lægge ansvaret over på kunden om, at de skal gøre noget. Du kan simpelthen godt lette røven og selv gribe knoglen og kontakte den kunde og holde fast i den kunde, som den gode kundeservice-medarbejder du er, og sikre, at du ikke giver slip på den kunde, til kunden har forstået, at vi er rigtig, rigtig kede af det. Vi vil betale dine penge tilbage, og jeg slipper dig ikke, før du accepterer min undskyldning. Jeg ligger fladt ned, og jeg skal have dit kontonummer. Jeg vil overføre de penge til dig. Jeg vil gerne sikre mig, at du som minimum føler en lille tilfredsstillelse, før jeg giver slip på dig. Man skal ikke sige det med så hård en tone, jeg gør her. Man skal selvfølgelig gøre det meget blødere på kundeservice-niveau, men det er det, der skal til. Du kan ikke bare skrive til kundeservice, eller nej, det gør folk ikke bare. Indtil de måske gør det, har de måske skrevet 5 andre negative anmeldelser. Sørg nu for at gribe knoglen, ring til den kunde, hold fast i dem, indtil kunden måske synes faktisk, okay, det er faktisk synd for den anden ende, den person i den anden ende også, som oprigtigt virker ked af det. Vis, hvor ked af det man er over den fejl, der er opstået. Så det er super vigtigt. Det synes jeg var nogle meget dejlige, konkrete råd. Tak for det, William. Selv tak. Lad os runde det her afsnit af for i dag. Jeg synes, vi er kommet meget godt omkring sagen om Dancenter, og vi har også fået nogle meget konkrete råd, både til håndtering af Trustpilot og proaktivitet generelt. Jeg vil naturligvis også sige tak til dig, der har lyttet med. William og jeg er tilbage med et nyt afsnit af Den Perfekte Shitstorm inden længe, men indtil da kan du lytte til et af vores 29 tidligere afsnit i din podcast-app. Du kan også finde et fuldt overblik på hjemmesiden shitstorm.dk. Tusind tak for i dag. Tak for i dag.